Det er i dag den 13. marts, og min far og jeg, vi har bestemt os for, at vi vil til Norge på motorcykel. Vi tager en uge, lørdag til lørdag, og jeg sidder her med et godt gammeldags Norge-kort og forsøger lige at finde ud af, hvad der ledes, hvad vi lige skal se og hvad vi ikke skal se, og nogenlunde hver rute. Vi kommer ikke til at gøre det sådan, at vi planlægger en fuldstændig perfekt rute fra A til B hver dag. Vi har nogle key points og nogle points of interest, som vi gerne vil forbi, og så tager vi sådan stille og roligt hen ad vejen. Billetterne er lige bestilt. Vi sejler fra Hirtshals, og I kan lige prøve at se her, hvad vi egentlig har tænkt os. Og kommer vi om eftermiddagen. Så satser vi på, at vi kan nå herop omkring Rjukan. Jeg ved, der ligger en sindssygt fed campingplads lige der, som jeg har været på før. Der håber vi kan nå op. Hvis ikke, så må vi tage et eller andet her omkring, og så kører vi herop dagen efter. Så skal vi i store træk omkring Rjukan, måske Tungvandsværket eller noget der omkring. Så skal vi op omkring Hardangervidda. Hardangervidda er det her store område her, hvor der ikke rigtig går nogen veje ind igennem. Op og nord om Hardangervidda og herover. Og der ligger Oda, og de fleste kender garanteret Oda for det her kæmpe store dobbelte vandfald, som er på rigtig mange videoer, hvis man ser videoer på YouTube fra Sydnorge af. Så skal vi videre fra Oda af, og så nogenlunde hernede af, nede omkring Stavanger-området. Og nede ved Stavanger, der ligger selvfølgelig Lysebodden og Lysefjorden. Og de fleste kender garanteret også ruten ned til Lysebodden, og den er fantastisk. Jeg har været der flere gange, desværre kun i bil indtil videre. Så vi kører rundt et par dage i det her område her. Og så på en eller anden måde, så skal vi herned til Kristiansand, hvor vi så skal sejle igen fra lørdagen efter. Så det bliver i store træk i hele Sydnorge her. Vi kommer nok ikke til at være så meget inde i midten her. Forventer egentlig, vi laver en tur her hele vejen rundt, og så ned til Kristiansand igen. Så er der sikkert en hel masse, der tænker, hvorfor fanden bruger han ikke Google Maps eller Garmin Basecamp eller et eller andet til at planlægge sin rute med, eller hvorfor bruger I ikke det? Og det gør vi måske også et eller andet sted, men der er bare ikke noget, der giver så godt og solidt et overblik som sådan et godt gammeldags fysisk kort. Det synes jeg ikke i hvert fald. Så det er derfor, vi gør det på den her måde. Jeg har selvfølgelig GPS med. Jeg har en Garmin, og min far har en TomTom. Ikke at det er relevant, men så har vi det med, og så regner vi egentlig med, at vi sådan taster points of interest ind, når vi så er der. Som sagt, vi har ikke nogen fast rute. Vi tager det på må og få, som vi nu har lyst til, og vi vil ikke være bundet af, hvis der lige pludselig kommer en eller anden sidevej, og siger, der kan vi ikke køre op, fordi vi skal nå videre, og vi skal køre 350 km i dag, eller et eller andet. Det gider vi ikke. En uge er sikkert også rigtig, rigtig lang tid til den her rute, men som sagt, det er simpelthen fordi, at vi vil gerne have tid til at opleve turen på vejen. Hvis vi gerne vil ind på Tungvandsværket, hvis vi gerne vil op på Præikestolen, når vi er ved Lysebodden, hvis vi gerne vil bruge en hel dag på at vandre en eller anden tur ind i Hardangervidda, så vil vi gerne have mulighed for det. Så kan vi altid korte noget andet af, hvis det bliver nødvendigt senere hen. Men det er sådan, det er den måde, vi planlægger den her tur på. Så må vi se om, det kan også godt ske, at det bliver noget lort, men så har vi ligesom prøvet det, og så tager vi den egentlig bare derfra. Og heldigvis ligger Norge der igen i næste år. Så der er et eller andet, vi misser, eller et eller andet, vi rigtig gerne vil have været op at se. Så tager vi bare derop igen.